Det lød som en syg høne. Halløj med jer. Her der er vi... skal vi kigge på en lille app, der hedder OutDodge. Og det betyder, at man skal undvige. Der er to friske gutter her. Bjarne og Peter, og så Jakob. Nej, hvad er det nu, I hedder? Det må jeg ikke sige. Nå, okay. Så det er to drenge, som man ikke må sige, hvad de hedder. Men de er lige der. Det er godt. Vil du starte herovre? Dig, vi ikke må sige. Okay. Så trykker du tab to play. Sådan der. Og så kan man herovre reflekte, det er reflektere. Så man, og så kan man hoppe herovre. Sådan, så tager du bare en tur mere. Okay. Hvad er rekorden? Den er 5 lige nu. Fik du lidt smæk? Så man skal undgå, bare tryk igen. Jeg trykker bare der midt på. Så man skal undgå det 5 gange. Skal man skubbe den væk? Ja, jamen du kan godt skubbe den væk. Du kan både, prøve at trykke på continue igen. Du kan både skubbe den væk og hoppe over den. Det gælder bare om at skal overleve sådan der. Så må den ikke ramme dig. Den må ikke ramme dig. Nej, jeg skal dufte. Prøv igen. Så ser vi lige en gang mere, så det ham den anden lige på sin arm. Åh ja, der hopper du højt. Må bolden ikke ramme den? Nej, det gælder om at undgå at blive ramt. Nej. Så er det ham, så er det Karsten. Sådan der. Han har prøvet det før, hva'? Ej! Men han har 3 gange hver. Og far mig den sidste. Lad os lige sige 5 gange, fordi... Far mig den sidste. Far mig for et lov. Jo, jeg skal også få den op. Den sidste. Jo. Sådan der. Ja. Det er ligesom, at man skal være hurtig som en ninja. Ninja. Er der nogen af jer, der ved, hvordan en ninja ser ud? Nej. Okay. Er I klar? Her, der kommer lige der kommer en ninja her. Her er der et par ninjaer. Sådan ser det ud, når man er ninja. Så er man frisk. Så er det sidste. Karsten fik 4. Lad os prøve at kigge her. Du er tæt på. Ja, den hopper højt der, hva'? Små okay. Ja, ja. Man skal ramme lige på rigtigt. Ja. Ja, men 4. Det var også 4. Så må jeg, den må jeg lige slå. Vi kan ikke have sådan et par drenge der. Dem slår vi. Okay. Nej. Sådan. Ej, det tager du. Så er det pappa. Nej, der tager du en lille gang med. Så er det farmand. Så er det farmand, der tager turen. 6. Ja. Så Tristan han tager lige en tur mere, og så er det mig lige. Jeg kommer op på 6, far. Sådan, så står han rekorden jo. Prøv lige en gang til at drenge. Jeg skal lige gå ned ind, så kommer jeg lige med. Okay. Jeg tror, det var bolden, man skulle gøre det. Ja. Det tror jeg. Rekorden, den er 6, som jeg lavede. Så er det far nu? Nu er det mig. Nu er det mig. Nej, jeg har ikke prøvet 3 gange. Nå, så tag de 3 gange. Ej, mand, jeg vil også prøve. Ja, så skal Mikkel prøve. Så skal jeg prøve. Hov, Karsten. Så skal Karsten prøve. Så skal jeg prøve. Så er det Karsten. Ej, men det er fint nok. Jeg slår den første gang. Så øv I jer bare lidt, ikke? Åh, oh, lige kæft, papa. Kom med dig. Det siger man ikke til sin papa. Nej, det er rigtigt. Og nu har du også der. Mamma, vi deler rekorden. Nej, min tur. Nej, han mangler en. Skal det en gang mere? Du kan forstille, at du er altid min stol. Så er det listeren. Så der har rekorden sammen med Mikkel. Hvad synes I om spillet? Åh, ja. Det er sådan lidt anderledes, ikke? Bane, her kommer bananen. Vi plejer at give dem donuts. Hvor mange er donuts? 5 er det højeste. Hvor mange vil I give dem? Kun? 0 donuts. 0? Det er simpelthen. Det er fordi, du har rekorden. Det kender jeg godt, det følelse. Jeg har ikke en rekord. Nej, det er det. Når man ikke kan så rekorden, så er det tit et lortespil, synes man. Ja, det er også et dårligt spil. Så sidste gang, så er det pappas. Tror du? Ja. Så er han lige blevet kastet ned på gulvet. Ikke forstyrre, så får jeg bare dobbelt op.
Bum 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 bum. Ah, okay. Hørte du det grin? Det lød som, det lød som en syg høne. Hvordan fik du den helt høj? Jeg holdt den nede. Ja, men holder den nede. Haha, du har allerede slået den. Hvad så, ringe? Nej. Hvor meget skal jeg slå den? Skal vi over 10? Pis. Støks rekorden til pappa. Drengene, altså hvad sker der for ungdommen nu? Du er ædermanden nu! De unge mennesker, de kan jo ikke slå rekorderne på de gamle! De gamle! De gamle! Det må jeg nok sige. Altså jeg giver den 100 donuts, den der. Jeg synes simpelthen, det er sådan en god app. Du ligner! Det er simpelthen sådan en god app. Jeg fik et. Tristan, han har valgt at ikke sige mere i den her video. Han siger ikke mere, siger han. Han vil slet ikke sige mere. Du ligner! En ost. Nej, du vil godt være. Hvad er det, der kommer? 12 stykker der, drenge. Det er det. Jeg kommer op på et. Lort. Kender I, lort. Nu når I siger lort, kender I historien om muldvarpen med lorten på hovedet? Ja. Kommer her. Det er aldeles ikke sjovt, Rasmus. Det er ikke sjovt, at man skal snakke om en muldvarpen med lort på hovedet. Hold op med det. Spil i stedet for. Puha. Sådan ser den ud, muldvarpen med lorten på hovedet. Og den kan tale. Endda. Mikkel, du var lige før, du var ved, eller Carsten, du var lige før, du var ved at indhente. Jeg tror altså, de har jo noget, hvad han hedder. Han hedder Carsten. Hvad har du noget med dig? Carsten og Bjarne. Ja, jeg hedder Bjarne. Nå, men jeg tænker, at videoen den er ved at være færdig her nu. Tak fordi I ville være med. Drenge. Skal vi lige prøve med den sidste gang? Ja, det er fint. Okay. Vi siger hej hej. Halløj! Halløj! Husk, hvis I har lyst... Hvis I har lyst til at like vores videoer, så gør det lige! Fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer. Og så er det jo fedt at se, hvor mange der følger os og gider være med. Ikke? Så masser af videoer herfra, både for Laura og Tobi og Tristan. Husk at tjekke Tobi Bold ud, hans YouTube-kanal også, og Tristans Hule, det er deres YouTube-kanaler. Men det var lige alt for mig og Laura. Ha' det dejligt.